i nogle sæsoner har ventet på at få det her sidekick, der kan gøre det muligt at ende helt i toppen. Og det har Jan jo bevist, at det kan han godt. Så det bliver spændende. Det er altså også noget af en matching. Husten er kommet, altså kommer direkte som vinder i Superligaen. Det tror jeg giver et eller andet, men igen, det er så... Så skal vi følge med der, og der er den lige nøjagtigt, som Jakob han siger. Vi sidder og snakker om Lodgers nervøsitet. Der viser han ikke, at han ser specielt nervøs ud. Han scorer altså mod Tamer og AGF, og den står 1-0 nu til FC København og Lodgers. Så er han i, ligger derinde, så han kan få den ind til ham. Kommer til det bliver aldrig rigtig en stor chance. Flot blokeret også af Lodgers. Og så er vi altså... Hinder dommeren vurderer, der er lidt ekstra tid. Så skal han have den smidt frem. Ja, foran der, men desværre til den forkerte spiller for Tamer i hvert fald. Den har bare været meget lidt mere frembrusende egentlig end Jen og start. Det har selvfølgelig også noget at gøre med, hvor aktiv man er på de sociale medier osv. Der er Jen og lidt mere. Det er godt jysk, det kan jeg jo godt lide. Jeg kommer fra det helt mørke Jylland, jo, så det går lige hjertet på mig. Vi har altså fået startet den her kamp. Jeg glæder mig til at se Marcus' spillestil her i. Det er godt, det der. Det er i hvert fald hurtigt og offensivt fodbold, der er hans spillestil. Marcuso, han blæser derudad i den nye sæson af E-Superligaen. Og efter 4 minutter, tror jeg lige nok, at vi fik rundet, så står den altså allerede 1-0 til Marcuso og Jenner. Og han er fløjtende ligeglad med hans forhistorie på Jenner. Kommer bare frem ind til, hvor meget kvalitet vi har hjemme. Jeg tror, vi kommer til at se os i en mere dominerende rolle. Der kommer der lige nøjagtigt et mål til Jenner over AGF, og så står den altså pludselig 1-1. Og nu den her kamp utrolig interessant, fordi at Marcuso taber altså kampen sammen med FC København, hvis han lukker et mål mere ind uden at score. Ja, det ser lidt sjovt ud det her, men lige pludselig er Jenner altså bare fri. Vi taler som om ingenting. Uligt er det også. Det er godt presset der, det er rigtig, rigtig godt. Marcuso, så går han ned her. En lang bold. Så har Jenner travlt. Der er 1 minuts overtid tilbage. Og der mister han simpelthen, så tror jeg. Nej. Der tror jeg, vi ser dommeren tage fløjten op til munden. Og blæse af, det gør han lige nøjagtigt der. Det bliver altså FC København, Møller Hjort. I afslutningen på anden kamp bliver en samlet sejr på 2-1 til FCK. Men her på banen, der blev det samme score, I også samme frisyrer. Men jeg vil gerne høre, Jenner. Debut. Tilfreds? Nej, ikke lige med den her kamp i hvert fald. Så lige ved mig til controlleren. Kommer bagud 1-0. Fair nok. Så mit største problem, det er nok, at jeg ikke skyder. Ja, du har altså i 66. der, ser, hvor du ligger den tilbage i stedet for. Hvad sker der der? Gratis mål? Ja, men... Du vil ikke have dem gratis, det skal være svært. Ja, i mod fældet, og så... Ja, prøver at lave cutback, men så læser Markus der, så... Ja, du kan skud. Det går bedre end næste gang. Markus! Samlet 2-1 sejr, men du virker sådan åbenlyst frustreret i løbet af den her kamp. Hvad er det, du ikke er tilfreds med? Der sker så mange sindssyge ting, som jeg ikke fatter en skid af, for at være helt ærlig. Ikke kun for mig, men også for ham. Så super kaotisk kamp, overhovedet set. Jeg spiller klart bedst i første halvleg, han spiller klart bedst i anden halvleg. Så synes jeg, det er et rimelig færdigt resultat. Rimelig færdigt resultat. Ja. Det er også fint nok, nu må man lige få den ud af den ud af vejen. Så får man en sejr, det er måske ikke så pænt, men så kan man bygge videre på det. Jamen, uden tvivl, 3 point var det helt klart vigtigt, at AGF er super stærke. Og som sagt, jeg synes, Jenner er i hvert fald måske top 5, måske ikke top 3 spiller i ligaen. Så jeg er super tilfreds med, at vi hiver 3 point hjem, og Hjort vinder sin debutkamp. Det er det vigtigste. Så det hele er faktisk fint fornemt? Det hele, altså jeg klæder ikke, at jeg har det fint. Ja, perfekt. Jamen Mikkel, er det fint at fornemt over til jer?